Hej og velkommen til 2Q&A Tutorials. Mit navn er Asger, og i denne video skal vi tage et kig på, hvordan man kan bygge dette moderne hus, som jeg lige vil lave en flyby af. Jeg har selvfølgelig ikke glemt mine medieval huse, men her på det seneste stykke tid, der har jeg mest haft lyst til at lave moderne, hvis det har, hvis I har følt, at det har præget kanalen. Det ved jeg ikke, om det har. Håber også, I kan lide min dejlige 60 FPS, som jeg kører denne tutorial med, og forhåbentlig også vil gøre lidt mere i fremtiden. Men hey, nu er det den her bygningen det handler om. Lad os begynde på tutorialen. Det er naturligvis fundamentet, vi vil starte med at begynde på i denne tutorial. Og til det, der har jeg blot sat en enkelt block of quartz. Men vi skal selvfølgelig have lavet resten. Så vi bruger den her blok, og så går vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, 6 blocks i alt, så du ender med 7. Godt. Så går du 1, 2, 3 og 4 blocks ud, og du laver en række hen. Sådan her. Og så har vi ligesom lavet garagen, og jeg vil også gerne vise jer interiør i slutningen af denne video. Så går vi 1, 2, 3, 4, 5 blocks hen. Faktisk 6, undskyld, det er fordi jeg sidder og kigger på et billede herover. Ja, man skal jo ligesom finde sin metode, ikke? Okay, godt. Så går vi 1, 2, 3, 4 og 5 blocks hen. Og så går vi, så sætter vi ligesom en hjørneblok her, og så går vi hele vejen op indtil vi når hertil. Sådan så de her kan mødes. Og så kan vi lige forbinde dem med block of quartz. Og så skulle I gerne have jeres fundament. Det kan være, at det her det måske hjælper jer, at jeg lige viser det oppefra. Det hjælper i hvert fald for mig. Jeg synes nu, hvor vi har lavet sådan nogenlunde fundamentet, at vi skal prøve at lave forsiden af huset. Ligesom det, du ser som det første. Så vi starter med at gå tre blocks op. Vi placerer tre bricks. Og jeg bruger bare mini bricks, det skulle ikke komme som en overraskelse, da jeg nu bruger den mini texture pack. Vi laver nu et lille vindue her, hvis man nu er til den slags og har lyst til at have et vindue. Så laver vi lige ramme til en dør, hvor vi, vores dør selvfølgelig skal sidde. Og så kan vi lige placere blocks hele vejen herhen. Faktisk herover skal vi have fat i stone brick stairs. Eller for, ikke stone brick, bare brick stairs. Og vi er så vant til at bygge middelalder. Så laver vi en dejlig lille form her. Lad mig prøve at vise jer, hvordan den skal se ud. Sådan her. Og så kan man lige fjerne det der. Faktisk anbefaler jeg lige fjerner det her blok, som er det her hjørne, fordi det kommer nemlig måske til at interferere med det, vi skal bygge senere hen. Vi sætter så en række af stone bricks, bricks, bare mini bricks, derover, og så kan vi lige lave en, et hjørne her ud af bricks igen. Så skal vi have fat og lave det her stykke, så vi starter lige med at placere to bricks på toppen af hinanden. Så sætter vi to omvendte. Og så sætter vi en ned under, så den ser sådan, ender med at se sådan her ud. Og så kan vi lige tage hjørnet her. Vi kan måske fortsætte med den her side nu. Faktisk, så skal vi lige have lavet et vindue her. Og det, der tænker jeg, at vi lige tager fat i nogle af de materialer først. Så lad os påbegynde vinduet. Vi starter lige med at tage den nederste blok her, lige fylde den ud med bricks. Så putter vi uld i hvert hjørne, og man kan ligesom jeg gjorde på mit sidste moderne hus, jeg lavede en tutorial på. Som faktisk ikke var bygget af mig, men af Per inden for Kronos. Der kan man putte banner ude i siden, hvis man synes, det ser pænt ud. Det kunne jeg faktisk godt anbefale, ja. Selvfølgelig. Så skal vi lige have to bricks på hver sin side her. Så skal vi bruge stairs, rækken hen her. Og så omvendte stairs på toppen. Så skal vi bruge en blok her og her. Og så skal vi bruge en omvendt brick stair. Ja, brick stair her. Og så kan vi godt lige sætte en blok her. Sådan skal det se ud. Og så kan vi også lige fylde en blok ud her, fordi den er jo lineær, den her trappe. Den er ikke, det er ikke fordi den sådan bøjer op eller noget. Den er sådan lige frem, kan man sige. Lad os gå videre til den højre væg. Eller det er selvfølgelig derpå, hvordan I har bygget det. Men væggen herover skal vi nu i gang med. Og vi kan starte med at gå hen til hjørnet, hvor vi vil sætte fire blocks op. Vi vil gå fire blocks op. Sådan her. Nu skal vi så lave et lille, hvad man sige, lille trappe her. Sådan så at den får en højde, som er ja, samme højde som den blok, jeg sætter herover. Så vi sørger lige for, at vi så også laver en trappe ned. Og det var ligesom det vigtigste. Nu skal vi nemlig i gang med at lave vinduet, og vi kan lige starte med at lave en vandret række af bricks. Så vi nu har mulighed for at lave et vindue, og sådan nogenlunde vide, hvor det skal være. Og man kan vide, at man har gjort det rigtigt ved, at den her blok, den højeste blok, den er lige under vinduet, eller over vinduet, må det jo så være. Og nu skal resten egentlig bare fyldes ud med helt almindelige bricks. Ikke noget særligt. Der. Så også den her række kan vi også lige, kan vi også lige fylde ud med bricks. I hvert fald grundlaget her. Det gælder ikke på den her side, for der skal vi nemlig have lavet ligesom væggen over i garagen. Og den er lidt speciel.
For den har nemlig et lidt sjovt mønster, men lad os prøve at se, om ikke det kan lade sig gøre. Så vi kan i hvert fald lige starte med hjørnet her, og lige øge højden med 2, så vi, ja, vi har 3, ikke? Det giver mening. Så herude i hver side, så laver vi så lige sådan en lille firkant ud af, af stairs og upside down stairs. Vi øger lige højden med 3 igen, så vi nu kan sætte vores black stained glass pane vinduer, og så lige nogle brick stairs her i toppen, som vi så peger ned mod den. Altså den skal være upside down, det er det jeg mener. Så skal vi lige sætte den næste række, så det bliver helt fyldt ud. Så kan vi lave en trappe derefter, ligesom kører op sådan her, så vi ved at den ender i samme højde som den derovre. Det skulle det meget gerne gøre, ellers så har jeg gjort noget galt. Og nu har jeg lavet faktisk en fejl før, og jeg er blevet til at fjerne rigtig mange optagelser, men den skal altså gå helt ned til fundamentet. Der skal ikke være en blok ekstra. Det vil jeg bare lige understrege, fordi det kom jeg til at gøre før, og det var meget trist for mig selv, synes jeg. Jeg tænker, at vi lige får lavet forsiden, altså den side, man ser, når man går ind i huset, at vi lige får lavet den færdig, så vi kan starte med at lave garagedøren. Og der har jeg valgt at gøre den sådan, så man lige kan kigge lidt ind, men ikke komme ind. Og det er en rigtig dårlig, rigtig dårlig idé, hvis man har tænkt sig, at man faktisk ja, skulle kunne få adgang dertil. Det må man selvfølgelig selv styre. Men vi skal selvfølgelig også have ligesom en entré, et sted, man kan komme op og gå videre ind ad døren. Faktisk vil jeg lige sætte en spruce-plank der, sådan så vi kan sætte en dør. Og vi skal også selvfølgelig også have et vindue, eller noget glas ind i vores vindue her, vores ramme. Ikke at man kan høre det på min stemme, men jeg er faktisk sådan rimelig forkølet her for tiden. Jeg prøver at gøre mit bedste for ikke at lyde alt for syg. Men vi laver den bagsiden af huset, kan man godt vel sige. Faktisk en af de sider, jeg er mest tilfreds med, for at være helt ærlig. Måske fordi jeg har så mange vinduer. Den starter med et vindue, der er 3 bredt, og så har vi selvfølgelig ulden. Vi har et, der er 1 bredt. Så sådan her. Der er så 2 mindrum, og bemærk, hvordan den her brick, den liner op med den her væg, vi har lavet, som jeg godt lige kan fylde ud. Godt være, at vi kommer til at fjerne nogle af de her blocks igen. Før der gjorde jeg det, at jeg lavede en lang, lang række af bricks her. Det fandt jeg så ud af, det skulle man ikke gøre. Men I behøver ikke være bekymret, fordi jeg har selvfølgelig tilrettelagt denne video, sådan så at I ikke støder på nogle problemer. Ja, så vi laver vinduerne sådan her. Jeg kan lige få et billede af, hvordan det skal se ud. Vi kan bare pause video, hvis der kommer nogle problemer, som sædvanligt. Så laver vi en række af almindelige bricks, bare lige så det er på plads. Det kan vi eventuelt også gøre herover, hvis det er. Det er ikke noget, der spiller så stor rolle, fordi det er noget, der bliver fjernet igen. Eller det er noget, man ikke kan se, når vi nu putter tag på, som er det næste, vi skal gøre. Så lad os få lavet noget tag. Vi kan starte herover med lige at lave, lave den her side af taget. Det er faktisk ret vilkårligt, hvorhen du begynder. Men bemærk endelig, hvordan at taget det går en blok ud. Fordi det gør så, at huset er lidt mere spændende at se på. Se bare på det her andet hus, vi har bygget. Det gør det lidt mere spændende, at det ikke bare sådan sidder fast sig sammen, hvis det giver mening. Så går vi hele vejen herover, og der skal vi så videre til det næste tag. Og det er jo lidt lidt sært, fordi der har vi jo ligesom en anden side. Så man skal bare ligesom måske starte fra toppen af. Altså starte herfra, og så køre langsomt ned, indtil man når til den anden side. Det tror jeg vil være lettere end at køre den her vej fra. Bare lige en observation. Jeg lige danner mig, mens jeg sad og bygger det her. Den skal faktisk være 2 bloks høj, den her. De her hjørner, I giver den. Og det ser fint ud her. Så laver vi en lang, lang række igennem her. Og vi skal også have en have en skorsten, men, eller ja, en ovn også, en brandovn, en pejs, hvad man kalder det, men det kommer vi til senere. Jeg skal vise jer interior bagefter, men jeg vil gerne lave en tutorial på pejsen. Pejsen vil jeg gerne lave, eller sådan vise, hvor jeg har sat den, fordi det er måske noget af det, som sådan er karakteristisk for bygningen, hvorimod at interior, det er sådan ret meget op til jer. Det næste, vi så gør, det er, at vi lige forbinder alle de her hjørner på bygningen med hinanden med via en slab. Igen, så skal den være 2 høj her i kanten. Vi glemte faktisk lige at sætte omvendt stairs her. Beklager. Sådan her. Det ser super fint ud. Om I kan nogenlunde se, hvordan det sådan hvordan det nu skal laves. Fordi nu skal I nemlig fylde alt det her ud med stonebrick stairs, som er vores tag. I kan også vælge et andet tag, så det er jeg lyst til. I kan se det lige om lidt, hvad jeg mener. Herligt, jeg håber nu, at I har forladet taget, og I skulle have noget, der ser, hvis jeg gjorde det rigtigt, så skulle det gerne se sådan her ud. Men jeg tænker, at vi kan prøve at lave selve pejsen her, eller sådan skorstenen, som det nu rigtigt er. Vi skal lige finde ud af, hvor den skal sidde helt korrekt, så vi ved det. Og der kan vi jo bruge den her,
den her brick til hjælp. Så skal vi hele vejen herop, og skal vi sætte en skorsten, som skal være, jeg tror den skal være 3 høj. Vi skal faktisk lige have en, det er faktisk bare en stone brick. Fint nok, det gør det meget lettere for os. Så skal vi have en, en stair, som sidder på den anden blok, den blok i midten. Så putter vi en brick, og så hernede skal vi have en stair, og vi skal have en brick. Og så har jeg lavet skorstenen. Super fint, man kan også, hvis man er lidt sjov, så kan man også putte en blok her. Men altså, det tror jeg lige, vi undlader, fordi det var ikke det, der var blevet præsenteret i thumbnailen. Ja, så nu er det, sådan, det ydre nærmest færdigt. Der er måske nogle detaljer, man kan putte på, som nogle blomster, kurve, eller hvad man kalder det. Lad os lige prøve at lave dem. Så til det, der starter vi over på bagsiden af huset. Og det er jo selvfølgelig, altså man behøver ikke at lave de her blomsterkurve. Jeg synes bare, de var lidt sjove. Gav lige noget ekstra til bygningen. Måske er stone bricks ikke den rigtige, det rigtige materiale at bruge. Og det er også op til jer, hvad I har tænkt jer, hvad I synes, der ser pænt ud. I skal ikke bare følge mine tutorials og gøre det, som jeg viser, fordi jeg gør det. I skal gøre det, I synes selv ser bedst ud. Fordi det er jo ligesom det, mit formål er. Det er at give jer noget inspiration videre, så I kan blive bedre byggere. Så putter man også bare, jeg lige se, hvordan man gjorde, så det håber jeg, I kan følge med i. Og så sætter man også bare potteplanter, og man putter de blomster i, man har lyst til. Det skal selvfølgelig ikke være over ved garagesiden. Det er lidt svært i forhold til det design, vi har gået med. Hvad er der ellers? Så har jeg lavet noget sti her, men er det virkelig så nødvendigt for jer at se, hvordan det er gjort? Jeg kan måske lige se det oppefra. Vi skal selvfølgelig lige have en lille, hvad hedder det, sådan en dørmåtte, som man ikke går ind med beskidte sko. Det tror jeg ikke, jeres forældre vil have det særlig godt med. Måske skal vi lige tage et kig på garagegulvet. Så lad os få gjort det. Vi starter lige herover i enden, eller kanten af garagen. Den som, hvor carporten står. Der skal vi have, det hedder polished andesite. Så skal vi have lidt grus rundt omkring. Vi kan gerne være lidt i grupper. Det ser også fint ud. Så kan man kan bare starte med at bare sætte stone. Det tror jeg vil være det letteste. Fordi ligesom sådan... Ja, man kan starte ligesom med at have en farve, og så kan man begynde at tilføje de andre. Det er noget andesite, jeg bruger noget gravel, og så får man sådan et råt look. Man kan også bruge coal, som Per fra Kronos brugte, blandt andet i sin... jeg har lavet en tutorial på det hus for noget tid siden. Der er 1000 visninger cirka, at the time of recording this video. Skal jeg prøve at vise jer interior, hvordan jeg har gjort det? Det tænker jeg kunne være meget inspirerende for jer. Lad mig prøve at vise. Hvad er nu det? Der er lige en ting, vi skal kigge på først. Den kommer her. Så vi skal herover til den tredje blok. Sådan der. Faktisk sådan der. Så skal vi lige sætte nogle steder her, hvor vi kan have vores vinduer. Og jeg er ikke sikker på, at de skal være så tæt på hinanden. Nej, det havde jeg da også ret i min påstand om. Der skal lige være en bloks mere mellemrum. Jeg beklager. Det sker til tider, når man bygger bygninger, at man lige får sådan nogle uheld der. Man kan faktisk ikke kigge ind af de her vinduer. De har ikke noget formål rigtigt. De er faktisk totalt åndssvage, de behøver ikke slet ikke at være der, men jeg tænkte, at de alligevel så lidt spændende ud, gjorde bygningen lidt mere interessant at se på. Hvad man ikke gør for at pynte sin huse. Det er sikkert ikke en undtagelse i virkeligheden, der er sikkert nogen, der har gjort det samme som mig. Sådan der, og det giver god mening, og man kan sige, du har jo faktisk mulighed for, at de her vinduer kan blive brugt og det hele, og du kan da... Altså hvis du vil have mere plads i det hus, kan du bare lige fjerne garagen, det var mere jeg tænkte, hvis man havde en bil eller noget stil, der er nogen kalder på mig. Nå, men nu skal vi kigge på interior, i hvert fald hvordan jeg har gjort det, og jeg kan ikke ligefrem sige, at det er den bedste løsning eller noget, men det er ligesom bare, hvordan jeg har gjort. Så vi starter med at komme ind her, vi har vores større måtte og vores lille sted, hvor vi kan holde vores tøj og sådan noget. Man havde en jakke for eksempel. Jeg kan slet ikke huske, hvad sådan en hedder. Selvom I selv har en jo. Naturligvis, det er alle fise mennesker, tror jeg. Knageholder? I don't know. Så har vi her selve stuen. Og ja, der findes jo bedre måder, man kan lave interiør på. Jeg har valgt nogle meget store lamper, måske man bare kunne have nøjes med en, fordi det er jo alligevel et ret lyst rum, på det jeg ser mange vinduer, der alligevel er. Så det her, man sidder og spiser, det er ikke et hus til særlig mange mennesker, så der er kun to stole her. Stort vindue til gengæld, hvilket er meget hyggeligt, kommer god udsigt. Det er så her, vores pejs er, lidt moderne tema, jeg er gået med. Man kunne lave en almindelig brændovn, som de fleste med et lidt ældre hjem måske har, inkluderende os selv. Det havde jeg i mit gamle hus. Så har vi her køkkenet. Jeg er faktisk meget tilfreds med, hvordan det er gået hen og blevet. Man kan måske lige ændre de her, så ser det. Ja, sådan, det var bedre. Så det er sådan, det ser ud med køkkenet. Jeg synes det er ret cool selv. Det er måske det, jeg bedst kan lide ved det her hus. Eller i hvert fald indenfor. Så har vi også en lille seng, en lille værelse.
som ser sådan her ud, og der er jo ikke noget særligt. Man kunne måske have en computer her. Det er ikke et hus til, det er ikke et børnehjem, eller ikke, det hedder ikke et børnehjem. Et hjem, hvor man har børn eller noget. Jeg tror bare, man er et par, eller ja. Jeg tror ikke, vi behøver at tolke så meget på det. Men I kan i hvert fald se, hvordan jeg har gjort det her. Bemærk også loftet, hvordan jeg har gjort det. Måske lige hver. Altså, det er ikke særlig sådan hyggeligt, vil jeg sige, fordi der er sådan mursten indenfor. Det kunne måske tage lidt af det. Det gør det sådan lidt mere robust, og det er sådan lidt mere en bygning. Men ja, I kan jo arbejde så meget med det, som I har lyst til, hvordan I har tænkt jer at gøre det. Og jeg kommer nok til at lægge et download-link op til den her, til det her hus. Så I kan downloade det via Planet Minecraft, tror jeg det bliver. Der uploader jeg sådan regelmæssigt mine tutorials. Men hey, jeg har ikke mere at sige i den her video, så tak fordi I så med. Husk at like videoen, hvis I bliver klogere, og det lykkes jer at bygge den her bygning. Der er ikke noget besvær. Ja, like fordi I er gavmilde. I bestemmer jo selv. Altså, jeg kan ikke bede om noget. Anyways, tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.